Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Udover os selv, så er det en af mit yndlingshold i Superligaen. Jeg synes, de er et fantastisk spændende hold at kigge på. Jeg synes, de har trænerteamet, og spillerne har udviklet sig. Også bare fra sidst vi mødte dem, er der også udvikling i spillet. Men altså en Kasper Kusk og en Nikolaj Thomsen, som er i en fantastisk udvikling, og som gør så ondt på modstanderne, men også sådan hele strukturen på holdet. De vinder kampe på forskellige måder. I Randers vinder de på utrolig kontraspil, stor dynamik, og mod OB blandt andet ved at dominere kampen fuldstændig, og er dygtig på bolden og har mange afleveringer osv. Så jeg synes, det er et meget sådan komplet hold, meget spændende hold, dynamisk hold. Og helt klart en af mine favoritter til at kunne gå hele vejen i den her sæson. De har været på vej et stykke tid, og jeg synes bare, de lægger på. Det der hold, det bliver bare bedre og bedre. Så OB, et rigtig godt hold, dygtigt arbejde deroppe, og et rigtig godt hold her i Superligaen, som leverer varen. De to kører vi til at starte med. Ja, jeg synes også, at vi leverer varen for øjeblikket. Jeg synes, i de sidste 6 kampe har vi fået 13 point. Kun med et nederlag ind i parken, hvor vi ikke var det bedste hold, men ellers så synes jeg, vi er rigtig godt på vej. Vi udvikler os og har udviklet os godt, og det der skal til er jo selvfølgelig, at vi præsterer en rigtig, rigtig god kamp i Aalborg. Vi har gjort det før på Aalborg Stadion, og vi kan gøre det igen. Vi vandt over dem sidst hjemme i Farm, og vi tror på, at vi kan gå over og spille med, og det bliver en kamp om bolden, det bliver en kamp om også selvfølgelig at lukke de omstillinger, som begge hold er rigtig, rigtig dygtige til. Men to hold, som rigtig gerne vil lave en god gang offensiv fodbold, og som gerne vil have tingene til at ske, og vi tror så meget på os selv og på vores måde at gøre tingene på, at vi tror, at vi kan gå over og tage fat i spillet og tage fat i det her OB-hold, som er godt, men ikke bedre, end de kan ligge ned. Vi vil i hvert fald gøre vores til at se, om vi kan komme for Aalborg med en sejr.